Hos Ingemann Fischer der arbejder jeg så med brandteknisk rådgivning og er certificeret til alle brandklasser, altså både brandklasse 2, brandklasse 3 og brandklasse 4, samt til at udføre tredjepartskontrol i byggerier i brandklasse 4. Og der arbejder jeg sammen med mine 2 andre certificerede kollegaer, hvor vi så løser opgaverne i fællesskab. Med mere end 30 års erfaring som brandteknisk rådgiver, der har jeg en lang historik, hvor jeg har arbejdet med brand startende i Brande Kommune som byggesagsbehandler, og efterfølgende har jeg så været ansat ved Odense Brandvæsen, hvor jeg også var brandteknisk byggesagsbehandler. Fra 2005 blev jeg ansat ved DVI, hvor jeg så fuldtid arbejder med brandteknisk rådgivning og også en del undervisning, hvor jeg i forbindelse med bygningsreglementet i 2018 er med til at lave en uddannelse med de 4 læringsmål, som man skal kunne dokumentere for at blive certificeret brandrådgiver i brandklasse 2, 3 og 4. Da jeg ligesom nåede senior af alderen, så har jeg nu skiftet til Ingemann Fischer, hvor jeg har fået mulighed for at arbejde 2 dage om ugen, hvilket jeg er utrolig glad for, og arbejde med de opgaver, som jeg rigtig godt kan lide. Med min erfaring som brandteknisk rådgiver ved jeg, at når man sidder som bygherre og har en brandteknisk udfordring, så findes der altid mere end én løsning, og priserne varierer også på de forskellige løsninger. Derfor så er det vigtigt som brandteknisk rådgiver, at man præsenterer bygherrer for løsninger, både i etableringsfasen og i driftfasen. Og derfor gælder det om at finde en løsning, som bygherrer synes er interessant, uden at vi går på kompromis med personsikkerheden.